Første test på streaming med kamera. Welcome back. I've prepared some jobs for you. Alright, we're here. Take a look at the equipment and prepare accordingly before starting the investigation. Jeg prøvede lige at lave en recording lige før, men lige på det her punkt, der begyndte den at fejle. Så hvis jeg kigger den her vej et par gange, så er det for at se, om den stadigvæk recorder. Problemet med to skærme. Og det værste ved det var, forrige spil, perfekt til at teste her. Og så stoppede den bare med at record. Tænk mig, hvis det var et legit stream det her, altså. Bip. Ikke noget i soveværelset. Lad os se om jeg har nogle Terry cards. Nope. Ingen knogler i der. Jeg kan ikke se nogen knogle, der det. Ikke nogen voodoo doll. Jeg kan høre den hernede. Og knoglen er her også. Jiha. Men strømmen er her ikke. Det skal hun på at tage strømmen. Ja. Okay. Vi ved det dernede. Okay. Jeg synes ellers, jeg hørte nogle ting blive rykket rundt på. Jeg skal lige være sikker. Før jeg sætter base op. Burde nok også lige tænde lyset, så jeg ikke mister min sanity på en gang. Men mindre det er selvfølgelig en af de der ånder der bliver tiltrukket af energien. Men jo mere sanity jeg har til sidst, jo bedre. Det ser ikke ud til, at det er dernede. Synes jeg vel. Kan du se det der? Det er et tegn på, at der er ånde. Nej. Hvad er det her? Det bliver en af dem, der er svært at finde. Dammit. Så vil jeg bruge kamera. Night vision. Okay, jeg har været i nærheden af den, for jeg har mistet lidt sanity. Så til gå i mørke. Jeg er nødt til at slukke den her. Aha! Køkkenet. Endnu lægge nogle crucifixes, så jeg ikke dør.
Okay, du kommer der. Du kommer der. Åh, det køleskab, jeg gør. Det stod sådan lige. Okay, det er kun IMF3 indtil videre. Boom. Ja, der slukkede den lige for... Jeg ved ikke, om du kunne høre det. Slukkede lige for en stikkontakt, tror jeg. Hvordan ser det ud derinde? Nej, den er tændt for lyset. Okay. Lad os se. Do not jump scare me. Please. Du kommer der. Kameraet står der, så det er nemmest at lægge bogen synligt der. Ser ud til at være det køn. Vi kan altid tjekke senere. Nu går vi ud til bilen, så vi kan se. Jeg skal også slukke for lyset derinde, ellers kan jeg ikke se en ting. Ej, jeg er lige slukket for det. Din skyld. Jeg prøver at se, om du er herinde. Ej, det var virkelig ærgerligt, jeg ikke havde mit fotokamera der. Det var et rigtig godt billede ellers. Nå, der har vi. Indtil videre så bogen og Summoning Circle. Okay. Hvad ved vi indtil videre? Det er Ghost Ops. Nå. Yeah. Nå, det her det var sådan set bare lige en test for at se, hvordan det her streaming går med mig i optagelse. Yes.